Hallo YouTube, det er Rico her. I dag vil jeg spille noget League of Legends sammen med Mikkel igen. Og det er med champions fra A til Z. Og nu vil jeg spille Ahri. Og Mikkel spiller Udyr. Og vi har Nidalee top AP åbenbart. Og en Leona og en Lucian bot. Don't you trust me? Mikkel, er du her nu? Yes, ja, det her. Lige det, du startede med din recording, begyndte mine frames at gå op. Jeg har ikke... Mine frames var nede på 30 hele tiden. Til at starte med lige det, du sagde. Nu. Og så gik den bare op. Det er svært. Men ja, bare traps for dig. Jeg lægger bare rigtig meget. Yes. Igen. Don't hold back. Tag den! Tell me a secret. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg spørger lidt løg med dig igen, Mikkel. Hvad? Jeg spiller aldrig løg med dig igen. Ja. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Det skulle da ikke være din... Du vil korte, at... Jeg begynder at lægge. Lyder det okay, i hvert fald. Og nu bruger jeg min smite. Nu er jeg en fin penge igen. Jeg troede du er ikke der, var det dig, der døde til at starte med? Nej, det var nemlig. Okay, godt. Jeg så nemlig ikke, det står bare, at enemy has... Ja. En anden tid. Så er jeg lige bange for, at det var dig. Så det er fordi, du er sådan der, så troede jeg, det var mig. Eller det var dig. Så er det fint nok nu. Holy shit, han boller dig. Hvor han ikke har på dig. Ja. Yeah. What? Det var sgu da stoppet hans brand, var det ikke? Ja. Er ikke noget mana til igen? I know what they desire. Og så ikke gå videre på ham. Hvor? I lige vil så vinder han bare turn out. Så står han ikke noget bare. Mana. Is. Men det har ham der. Ej, du er nede, den der minion gik ind foran. Fuck, det irriterende, at jeg lige skulle stille lige efter, jeg fik blå, for nu har jeg ikke noget mana. No one will stand in my way. Det var fint nok, jeg brugte et flash, men det er lige meget. Jeg så. Nu har jeg ikke lagget i et stykke tid, så... Oh fuck. Kommer, men alle de stunts er for gode. Ja, ikke nice. Der er ikke meget at gøre. Han camper jo også bare midt, mand.
Det er så strengt lige når du skal optage, så er det da strengt, han bare holder dig ude af kampen. Ingen engang, jeg vil gøre noget ved ham nu. Er det hans ven eller sådan noget? Jeg er level 6 nu. Oh, det skal på mig. Jeg er din ven, Rico. Ja, jeg kan altså ikke gøre meget før du også får ult. Jeg tror ikke, vi kan tære. Ja. Vi kan i hvert fald ikke tære, men han kan nok godt løbe væk. Jeg vil gerne nok skade med noget. Det er da sin shower, der er meget heldig i sine gangs. Rico skal have den nye Aatrox skin, der kommer ud. Men jeg skal have det? Ja. Det er en. Det ligner sådan en Transformers ting. Jeg må da bare fucking en til mana. Okay, jeg har været med der. Six. Jeg vil du ikke have ult, hva'? Åh, oh, du får jeg måske. Det Ignite havde været lidt længere. No one will stand in my way. Udyr by what? What? Er det blå? Ja. Så skal du bare spille meget safe. Sidste gang jeg gav en blå, det var til Patrick. Og så gik han 10 sekunder efter, var han død til set. To at se de små rigor. I don't care. Og ja. LOL! Jeg nåede lige at gå over stunnen hende, inden det var, hun kunne lave et basic attack til. Fuck, hvor godt. How tempting. An enemy has been slain. Hold back. Double kill. Good job. Fange ham, så okay. Han er der så også. Så bare du skal stå med din din tower lige nu med det liv. Er du healing punch? Tror du godt, de kan tage den ham, hende der, eller? Jeg er lige i gang med at sætte ham. Tror du det? Ja, jeg er enig med. Det er ikke helt. Der er jo en pink ward her. Nej, de gav bare ham blå. Jeg gør bare... Jeg var ikke noget mana, men jeg kan skræmme ham. Nidlig er her også. Hvis vi kan få hende lidt væk. Okay. Gad hun så ikke at vente på. Jeg må godt lede Leona, det der. Jeg tror heller ikke, Leona er en normal silverplayer. Tror du ikke? Hun spiller mere som en gold eller platinum. Så er det efter bund. Jeg kan godt blive den bedste. Jeg kan godt tage deres spil. Næste nu. Jeg håber bare ikke lige, at han... Må jeg gerne dø igen? Nej. Jeg må ikke dø. Au. Åh, hvad laver hun? Hvad kan du
begynde at skyde på mig, bare fordi jeg gør det. Hun er så dreng. Jeg må være med at skyde på mig for helvede. Tjener jeg ikke. Og det ser jeg. Så var nogle minions. Ja, jeg tænker, at jeg har fået en del damage ind på dit dager. Jeg har også fået en del damage ind på hans. Har du? Ja. Mit har mere end hans. Ikke meget. Jeg tænker, at der er en blow nu. Ja, det har han for lang tid. Ja, ja, men... altså, han er blå, hvor du ikke er blå. Men til gengæld, den næste blod, der kommer, den kan du tage få før ham. Og du får ham. Du vil jo slet ikke hjælpe. Så fik du lige hans blå. Skulle have en blå. Ja, nu er der ikke det, Rico. Bare husk det. Vi tager, vi kan, men vi kan da spørge dem dernede, om vi kan tage bare. Jeg tager lige deres turret først. Skal jeg måske lige hjælpe med? Skader lidt. It's too late for mercy. Vi kan bare begynde. Så gør vi det. Jeg har masser af mana, så jeg kan gøre det her. Det skader en masse. Og jeg har smite lige til. Bum. Så skal vi måske lige hurtigt ned og hjælpe. Vi er smidt double kill. Fuck dig. Damn, sorry. Og så når din blå er ved at gå ud, så kan du bare få min. Det er altid at blå. Men der er selvfølgelig et brand, der dræber dig lige. Nu er min blå oppe. Det er stadig godt tid. Du må stadig gerne få min, men vi kan lige tage ham først. Klar? Jamen, tre sekunder. Rammer ham. Jeg kan du kraftigt få lov til at blive camped, selvom jeg ikke gjorde det, men... Jeg vil lige nu tage min blå til dig. Jeg har lyst til at penge, men jeg vil komme. Dang, ja. Jeg synes, det er lidt... Så er det bare sådan, når han kommer tilbage igen. Fuck, hun står ikke blå, mand. Hvad sker der? Vidste han jo ikke. Det var en meget god vending, de lavede dernede. Hvorfor fik jeg ingen lyd af Don't you trust me? Måske skulle jeg gå. Måske skulle jeg gang top på et tidspunkt. Hun har en 3-1 score. Det gjorde jeg, men... Ja, men stadigvæk. Det er bare lige at kalde, hun kan jo sagtens lige pludselig gøre et eller andet. Hun er død 3 gange. Don't hold back. Gør noget lige nu. Ikke om det er godt nok. Gør det ikke. How tempting. Er du gerne med at tage deres blå, eller hvad? What? Nej. Så nok faktisk på bunden af. Don't hold back. Der er ikke nogen blå. Nej, de har lige taget den. Til brand, eller hvad? Ja. Så tager vi bare ham. Det er på den her vej, hvor nu. Så brændt. Det er mig.
Okay, jeg fik den, men det er også fint, og du har lige fået min. Og skal jeg nok ikke tage din med. Det var sgu meget godt. Okay. Jeg kommer. Jeg vil læse sammen, mand. Prøv lige, at vi gik på dig, mand. Så er der fest midten. Jeg fandt den. Oh god. Ja. Kommer. Der var det jo. Hvor? Oppe... Nami. Er I sådan i busken, eller hvad? Hva? I busken? Nej. Oh god, det var nederen. Hvad nå? Det er fint nok. Jeg kan få liv meget nemt, så... Hvad svøver, Mikkel? Jeg er lige dukket. Uft. Patrick? Ja? Okay, du er. Mhm. Mikkel har givet bare på ind i mit game. Nå, så væk fra deres klip. En lille report, måske. Men det tænder det sikkert bare, tak. Leone, der er diamond. Nå, Kasper han har fået sin LG G3. Han har fået? Sin LG G3. Og det er? En ny telefon for LG, der lige er kommet ud. Og den er rimelig fed. Jeg ved ikke, om det er service-telefonen, den der faktisk. Var det også den, du skulle have, eller var det en HTC eller noget? Jeg skal have en HTC One M8 eller en LG G3. Enten eller. De er begge to sygt fede. Jeg overvejer at købe den her HTC. Kasper han har sin til salg. Det er dog en M7'eren. Den gamle model. Jeg har ikke været hjemme så lang tid. Nej.
Og så skulle jeg lade en ny dreng op i dag. Skulle du? Mhm. Okay. Men jeg skulle bare lære at sidde kæld. Og så driller kæden, kunne hjælpe mig. Det er altid sjovt. Det er fedt, når der er sådan en nyere. Ja, egentlig ikke. Jeg synes, det var ret så irriterende. Det med, at jeg kommer ud på arbejde, så kommer jeg gående, fordi jeg skal spørge min chef om noget, og så... Patrick, hvad siger du til at lade ham herop? Okay. Godt, så kan jeg lave ham op i over i kasse 1. Så... Ja, du er det. Ja, okay. Bliver du udskiftet, Patrick? Nej, den anden er blevet udskiftet, han er blevet bortvist. Hvor? Han mødte ikke op på arbejde. Holder ramadan. Så gør han tilsynet ikke på arbejde. Og han æder samtidig med, det er meget godt klart. Mens han sidder i kassen, eller? Nej, mens han har ramadan. Oh. Og der er det sådan lidt pyhy. Man skal ikke spise. Det er en måned, hvor man ikke spiser. Skulle mene. Ellers så har jeg det fuldt komplikeret. Men han gik til bakkefesten ud. Nej, ikke bakkefesten, havnefesten. Jo, bakkefesten hedder det nu. Og ud en... kebab. Det er nu, jeg begyndte at kalde det kebab, du. Kebab. Ja, det er efter, at jeg har set den der engelske film, eller tyske film. King of Kebab. Hedder den, bygger det med. Okay. Ja, det er sådan udtaler de det i hvert fald selv. I filmen. Det er herret ondt. Men i det mindste kan mit team carry. Når man ikke lige kan. Jeg glæder mig til efterferien. Hvorfor det? Jeg skal starte en ny skole. Ja. En dejlig lang køretur. Vi skal så dejligt til det bare. How tempting. Det bliver rart. Det er, man skal så fucking tidligt der. Ja. Ah!
Vi vinder faktisk den her 4-5. Okay. Yeah. Fanden var det nu ham der, han sagde, ham der, der sagde det med Condom et eller andet i vores CC. Condom Collectors. Ja, Condom Collectors. Det skal vi altså lave en klan, der hedder. Det havde Rommel godt fundet på. Det er fandme sjovt, mand. Vi er kun én AD. Vil du også? Ja. Jeg skulle bare have taget tallerne eller set mere i stedet for. Jeg vil gerne have taget fish. Det er bedre fish. Så får vi aced i en 3-5.
Vil du lige stadigvæk? Ja. Kan du bare linke videoen til Mikkel? Ja. Og så er vi tabt. Så når det her videoen kommer ud. No way. Det er jo ikke umuligt. Det har jeg også gjort. Det gjorde jeg faktisk her forleden. Skal være mod en lus. Den siger stadig, han er på Skype. Nej, der var han forsvundet på Skype. Ja, men han er online på Skype. Ikke for mig. Oh, mig. Så er jeg som offline. Sidste aktiv for en time siden. Det er lige meget godt klar. Ja. Du er 30 sekunder. Ja, 20 minutter. Don't you trust me? Event. Seriøst? Ja. Gud, gud. Jo, det var det for denne gang YouTube. Der spillede jeg så Ari. 4v5, og vi vandt.